Starter vi på noget, som er nyt, forstået den måde, at det er det næste store emne, som vi skal i gang med. Lineær algebra, og i dag skal vi snakke om lineære ligninger og lineære ligningssystemer. Og mit gæt er, at det vi ikke synes er særlig svært, og heldigvis, altså noget af det har I set i sådan lidt mere medgørlige udgaver i gymnasiet, og det er sådan set det, vi bygger videre på. Det, I skal være klar over, det er, at alt det, som jeg laver i dag, det kan man gøre i Maple hurtigere, end man kan tælle til 10. Altså, der er kommandoer i Maple, som I vil opdage. Der er en kommando, der hedder linear solve, der gør det, som jeg nu skal bruge ret lang tid på. Sådan. Så, i praksis, når man skal gøre de ting, som jeg skal vise jer nu her, så bruger man Maple. Men det, som så til gengæld er enormt vigtigt, det er, at man forstår, hvad det er, der sker. Altså, hvad er det, Maple gør? Og hvordan fortolker man de resultater, der kommer ud? Så det er det, vi skal bruge tid på at snakke om. Og jeg har en hel masse eksempler, hvor jeg selvfølgelig har taget nogle eksempler, som er mulige for mig at regne relativt hurtigt på tavlen. Ikke også? Hvorimod det, som man kan, hvis man har Maple, så kan man tage systemer, der er langt større og meget mere kompliceret, og gøre det samme ved dem, fordi Maple klarer alt det tekniske. Men den diskussion af, hvad der kommer ud, er enormt vigtig. Så det er, hvad skal man sige, hovedpunktet i dag, det er at forstå det, der ligger bag. Teknikken er, altså når det kommer til stykket, teknikken er meget, meget simpel. Okidoki. Så let's get going. Der går rygter om, at det faktisk fungerer med transmissioner og alt muligt andet i dag. Så lad os nu se en gang, om det holder stik. Så programmet i dag er sådan set, vi kigger på lineære ligninger. Og det kalder vi så lineære ligningssystemer. Og så skal vi have en lille smule matrixalgebra. Fordi matrixalgebra, det er sådan set den måde, man formulerer lineære ligningssystemer på, eller rettere sagt, altså med matrixnotation. Så allerførst er der en masse navngivning, vi lige skal have snakket om. For det første, det her, det er godt nok irriterende. Nå, okay. Hvad forstår vi ved en lineær ligning? En lineær ligning. Jamen altså, lad os lige kigge på det. Det er et udtryk af formen a1 x1 plus a2 x2 plus, og så plejer vi at skrive det op til n, og så lige med et eller andet b eller b1. Så det her, det er en lineær ligning, og hvordan skal det forstås? Jo, de der a'er, der står her, jeg skriver AI, hvor I så kan være et eller andet fra 1 til n. De kan så være enten reelle eller komplekse. Og man kan jo bare sige, at de er komplekse, fordi vi opfatter de reelle tal som en delmængde af de komplekse. Og de kaldes koefficienterne. Så det er vores koefficienter i denne her lineære ligning. Og B, som også kan være reel eller kompleks, det kalder man mærkeligt nok for højre siden. Og så kunne man sige, hvad nu, hvis man skrev det op omvendt? Er det så venstre siden? Ja, okay. Men altså, meningen er selvfølgelig, at man skriver det på den her måde, ikke? Og hvis vi nu kalder den her for stjerne, så kan man sige, okay, hvad vil vi så forstå ved en løsning til det der ligningssystem? Jamen for det første, de der x'er, x1 op til xn, det er de ubekendte. Det er dem, som vi forsøger at bestemme her, de variable i ligningssystemet her. Og en løsning
en løsning til sådan en lineær ligning, det er. Hvad er det for noget? Jo, det er jo bare et sæt. Som hedder x1, x2 op til xn. Og de kan så være reelle eller komplekse. Afhængig af, om a'erne og b'erne er reelle eller komplekse. Men det er et sæt af reelle eller komplekse tal, som passer ind i ligningen. Og når jeg siger passer ind i, så betyder det selvfølgelig, at når jeg sætter dem ind på x'ernes plads der, så gør de det udsagn, der står der, til et sandt udsagn. Okay? Når man nu kigger på sådan en som den der, så ser man, okay, der er en ligning, og der er en ubekendte. Det kunne godt se ud, som om der nok var flere løsninger. Men det tager vi så højde for her, fordi den fuldstændige løsning. Fuldstændig løsning til den der stjerne. Det er simpelthen mængden af alle løsninger. Og nu prøver vi at lave nogle eksempler, så I kan se, at det er forholdsvis udramatisk. Og så er der sådan forskellige smarte måder at skrive de her løsninger op på. Der er lige et navn til. Det er, at hvis det der b, der står på højre siden, faktisk er tallet 0, så siger man, at den ligning der er homogen. Homogen. Så det er altså det navn, man bruger om det. Og lad os prøve en gang at lave nogle eksempler på, hvordan så noget kunne se ud. Og noget af det har I jo set før. Så lad os prøve at gribe det sådan fuldstændig systematisk an. Så hvis vi nu tager en stribe eksempler, så for at cementere, at DTU er Europas svar på MIT, så starter vi med noget svært, fordi en lineær ligning kunne se sådan der ud. Er I med på den? Det er en lineær ligning. Højresiden er 8, og der er kun en A'er. Det er den der. Derfor har den ikke noget, eller retter sig, derfor har x ikke noget nummer, fordi der er kun et x, som så er x1 deroppe. Så det er en ligning. Kan vi løse den? Og det kan vi nok godt finde ud af, ikke? Så jeg deler med 2 på begge sider, så får der x er lige med 4, og så ved jeg ikke, hvordan vi skriver løsningsmængden, men nogle af jer har måske fået at vide, at man kan gøre sådan her. Men altså på en eller anden måde angiver man løsningen. Det her det er så den fuldstændige løsning i det her tilfælde. Der er ikke andre. Og det passer med, at hvis jeg sætter 4 ind på x's plads, så er den opfyldt. Og vi kan se, at der ikke er andre muligheder. Nu skal vi lige overveje en ting. Hvorfor kan jeg løse den her ligning? Og hvorfor kommer der lige præcis en løsning ud? Jeg prøver lige at overveje. Hvis det nu er det total, ikke havde været, eller rettere sagt, hvis det total havde været 0. Kan I se det? Så er det stadigvæk en lineær ligning. Men hvorfor kunne jeg løse den? Jamen, jeg delte med 2. Kan I se det? Og så fik jeg et 1-tal der. Og fordi der står et 1-tal der, kan jeg aflæse løsningen og skrive den der. Kan I se det? Hvis der nu står 0, så ved jeg godt, at man ikke kan dividere med 0. Så kan jeg ikke få det 1-tal frem. Men 0x lige med 8. Hvad er løsningerne til den ligning? Den har ingen løsninger. Kan I se det? Så hvis der står 0 der, og jeg har en lineær ligning, hvis jeg så skal kunne løse den, så skal der også stå 0 der. Kan I se det? Og så står der 0x lige med 0. Hvad er løsningsmængden til det? Jamen, det er alle tal. Kan I se det? Så læg lige mærke til, hvor stinkende komplekst det i virkeligheden er.
Fordi der ikke står 0, men alt muligt andet, så kommer der lige præcis en løsning ud. Hvis der står 0, jamen okay, så kan der enten være uendelig mange løsninger, eller ingen løsninger. Kan I se det? Og det afhænger så af, hvad der står på højre side. Og det er i virkeligheden, altså hvor helt banalt det her eksempel er, så er det her i virkeligheden sandheden om lineære ligningssystemer. Fordi sådan opfører de sig. Enten er der præcis en løsning, eller også er der uendelig mange, eller også er der ingen. Det er de tre muligheder, der er. Og lad os lige prøve at undersøge det sådan lidt dybere måske. Jeg skal prøve at finde lidt, der er sådan lidt mere udfordring i. Så hvis vi tager noget, hvis du kalder det der for eksempel 1. I må aldrig glemme det her, for det er virkelig det allervigtigste eksempel. Altså, det fortæller, hvad det er, der ligger og rumler. Alle tal, der ikke er 0, kan laves om til et 1-tal på den her måde. 0 kan vi ikke gøre noget ved. 0 ødelægger en masse ting for os. Okay, lad os nu tage noget, som også udfordrer os dybt. Lad os nu sige et eller andet med 2x1 plus x2 lige med 8. Okay. Se, det her det er jo en ligning med to ubekendte. Og hvis vi kigger på det, så kan jeg jo se, altså når jeg har en ligning, så kan jeg jo kun gøre mig håb om at bestemme en ubekendt. Kan I se det? Altså det er sådan, siger almindelig sund fornuft. Men på den anden side, så kan jeg jo se, at hvis jeg nu for eksempel tildeler x1-værdien 3, vælger bare et tal helt ud i den blå luft. 2 gange 3, det er 6. Jamen så kan jeg se, så kan jeg vælge x2 til at være 2. Og det kunne, den leg kunne jeg jo fortsætte. Kan I se det? Hvis jeg tildeler den ene variabel, en eller anden vilkårlig værdi, så kan jeg finde den anden. Jamen altså, legen jeg laver lige nu, består sådan set bare i at isolere den der. Den hedder så 8 minus 2x1. Kan I se det? Og det vil sige, hvis jeg nu tildeler den der variable en eller anden værdi, så bestemmer ligningssystemet den anden variabel. Jamen, så må der være uendelig mange løsninger. Men I kan jo også godt se her, ikke også? Fordi hvis nu går tilbage til gymnasiet, så hed den nok x, og så hed den der y. Så er det der ligningen for en ret linje. Kan I se det? Og den kan jo skrives som på den her måde, y lige 8 minus 2x. Den kan vi tegne. Så løsningen til det her ligningssystem, det er alle x1'er og x2'er, eller x'er og y'er, der ligger på en ret linje, som går igennem 8 på y-aksen og har hældning minus 2. Kan I se det? Kan vi skrive det her på en anden måde? Jamen, det kan vi, fordi vi vil hellere bruge en skrivemåde, som vi kalder standard parameterform. Og det vil sige, jeg kigger på det her ligningssystem, jeg har fået skrevet det på den her måde, så kan jeg sige, okay, jamen altså, hvis jeg vælger den der frit, så er den anden bestemt. Læg mærke til, at der står i øvrigt et 1-tal her, så den her variable bliver bestemt. Vi kan direkte aflæse den, fordi der står et 1-tal her. Så det jeg gør, det er, at jeg tildeler x1-rollen som en fri variabel. Det hedder også en parameter. Og det er jo et valg. Jeg kunne lige så godt have fundet x1, og så tildelt x2-rollen som fri parameter her. Der er frit slag, kan I se det? Nu har jeg valgt det her. Og det betyder så, at så kalder jeg den for t. Giver den et andet navn, kalder den c, fordi parameter kan vi godt lide hedder t eller s eller r. Og så kan vi så se, jamen altså, hver gang x1 hedder t, så hedder x2 åbenbart 8 minus 2t. Fint nok. Jamen, det kan vi så skrive på en hensigtsmæssig måde. Fordi hvis jeg nu skriver x1, x2 på den her måde, som sådan en vektor, x1, x2, eller x, y, eller x over y, så kan jeg se, at det her kan jeg skrive på den her måde.
Fordi der er en fri variabel, vores t der. Det betyder, at t skal stå uden for noget, der ser sådan her ud. Og så optræder der et 8-tal her, som kommer, fordi det der ligningssystem ikke er homogent, det er inhomogent. Jamen lad os se en gang. X1, den hedder bare t. Så nu er det rigtigt. Kan I se det? Nu står der, at x1 er lige med t. X2, den hedder 8 minus 2t. Og så kan t i øvrigt være, hvad pokker den vil. Ah! Her står der meget tydeligt, hvad det er, vi har med at gøre. Det her er en ret linje, som går igennem det punkt, og det, der står der, det er dens retningsvektor. Kan I se det? Det er sådan den geometriske forståelse af det. Og det her er en enorm hensigtsmæssig måde at skrive løsningsmængden op på. Det her, det er den fuldstændige løsning. Læg mærke til, at der er uendelig mange løsninger, fordi t løber fuldstændig frit. Vi kan også sige, hvis vi kigger på ligningssystemet, vi siger, at der er en frihedsgrad. Fordi vi kan vælge en af de variable fuldstændig frit, og i det her tilfælde har vi valgt, at det skal være x1. Okay, læg mærke til, at denne her opskrivning, som altså hedder standardparameterformen, den er ikke entydig. Altså det er den her opsplitning, eller opskrivning, jeg har lavet her, den er ikke entydig, fordi hvad er det her? Jamen det er alle punkter på en linje. Og 0,8, det er jo bare et eller andet punkt, der ligger på linjen. Kan I se det? Hvis jeg nu for eksempel satte t til at være 1, så vil der komme et punkt på linjen frem. Og det punkt på linjen, ja, så vil der stå 1 heroppe, og så vil der stå 8 minus 2, det vil være 6. Så et punkt på linjen hedder også 1,6. Er I med på den? Jamen, så kunne jeg jo bare vælge at sige, jamen for pokker da, den der rette linje, jeg har fat i der. Nu vælger jeg et andet punkt. Og hvad var det, jeg sagde? Jeg satte t til at være 1, så fik jeg 8. 1,6 der, plus t gange. Og så kan jeg vælge en anden retningsvektor. Fordi jeg kunne for eksempel tage den der retningsvektor, så kunne jeg være, så kunne jeg gange med minus 2. Det der vil jeg vede med, er den samme rette linje. Kan I se det? Og man kan ikke direkte se det, fordi det ser anderledes ud, men det er den samme løsningsmængde. Det er den samme løsningsmængde, vi beskriver. Og læg mærke til strukturen af det. Den der og den der. Hvorfor optræder de? Jamen det er, fordi jeg skal have et punkt på linjen. Og det er nemmest at se her, hvorfor har jeg mit 8-tal der? Jamen det er, fordi der står 8 der. Kan I se det? Hvis nu der havde stået 0 her, så ligningssystemet havde været homogen, så ville der her have stået 0,0. Kan I se det? Og så ville samtlige løsninger se sådan her ud. Jamen det er så bare en linje, der går igennem begyndelsespunktet. Kan I se det? Det er forskellen. Så hvis man kigger på sådan en måde at skrive løsningsmængden op på, så kan man jo bare se, jamen det her, det der står her, det er et eller andet, der passer ind i ligningen. Kan I se det? Det er et eller andet punkt, der ligger på linjen. Hvis I sætter 1,6 ind, 1 der, 6 der, så kan I se, så passer det. Det hedder en partikulær løsning. Så den der hedder en partikulær løsning. Det der, det er en partikulær løsning, det er det der også. Altså hvis jeg sætter 0,8 ind, bum, så passer det, så står der det rigtige. Hvad er det så, der står der? Jamen det kan vi jo se. Hvis det kun var den der, der optrådte, så ville der stå et 0 herovre. Så det, der står på sidste pladsen her, det er simpelthen alle løsninger til den homogene ligning. Så det, der står her, eller her, det er alle løsninger til den homogene ligning.
Det er faktisk lidt interessant, fordi sådan vil det altid være, når man løser et lineært ligningssystem. Strukturen vil se sådan her ud. Der vil stå et eller andet her, som afhænger af, om jeg har, hvad jeg har stående her på højre siden. Hvis der står 0 på højre siden, jamen så står der ikke noget. Så optræder kun den der mængde der. Okay. Jamen lad os lige prøve at tage et tredje eksempel. Så kunne vi tage x1 plus 4, x2 minus 3, x3 lige med 7. Sådan noget som det der. Og hvis I kan huske fra gymnasiet, så der ville man nok have kaldt det x, y og z, der stod her. Og når man så havde sådan en ligning der, så ville I nok vide, at det var en plan. Kan I se det? Så det her, det er en plan, beskriver en plan i rummet. Hvis vi nu skal skrive den fuldstændige løsning op på den måde, som vi nu har gjort her, så vil jeg sige, okay, jeg har en ligning. Den kan kun bestemme en variabel. Ligesom her, der valgte jeg det, at det skulle være variablen x2, vi bestemte. Her ville det måske være naturligt at vælge x1. Kan I se det? Så hvis jeg siger, at jeg finder x1 af den her ligning, så hedder den 7 minus 4 x2 plus 3 x3. Okay. Jamen, så kan jeg jo så se, at hvis jeg tildeler den der en værdi, og den der en værdi, så er værdien af den der bestemt. Så det her ligningssystem, jeg har fat i her, det må have to frihedsgrader. Kan I se det? Fordi der er frit slag på to af hylderne. Så nu kalder jeg x2 for t, og x3 for s, og det er nu det, som jeg vil kalde fri variable. Og så kan jeg så skrive op, hvad x1 er. Jamen x1, den hedder så 7 minus 4 t plus 3 s. Og hvordan ser den fuldstændige løsning så ud? Jamen det kan vi gøre sådan her. X1, x2, x3. Sådan der. Og så strukturen siger, jamen okay, det er ikke et homogent ligningssystem, der står 7 der. Så skal der være et eller andet, der står her. Ligesom det, vi havde fat i her. Og så skal der ellers være to vektorer, som svarer til, at vi har to frie variable. Vi har en t der, og vi har en s der. Og så begynder vi bare at putte ind, så det nu passer. Og meget ofte er det faktisk nemmest at begynde nedefra. X3, den hedder bare s. Så det er en s og ingen af de andre. X2, den hedder bare t. Så det er en af dem og ingen af dem. Og så er der vores x1. Den hedder 7 der. Og så minus 4 der. Og 3 der. Så har jeg fået fyldt det hele ud. Så skal jeg bare fortælle, at t og s kan løbe fuldstændig frit i de reelle tal. Her har vi standardparameterformen for løsningen her. Og hvad kan vi se? Jamen, der er uendelig mange løsninger. Men der er i en vis forstand en dobbelt uendelighed af løsninger, svarende til de der to frihedsgrader. Kan I se det? Og igen, hvad står der her? Jamen, det her det er et eller andet punkt, der ligger i planen. Fordi I kan jo se, hvis I sætter 7,0,0 ind i ligningssystemet, så står der 7 der og 0 der og 0 der. Det passer. Så det her, det er bare det, vi vil kalde en partikulær løsning. Hvorimod det, der står her, jamen det er jo alle løsninger til ligningssystemet, hvis der havde stået 0 der. Så det, der står her, det er alle løsninger til det homogene ligningssystem. Så der er altså en dobbelt uendelighed der. Okay, men det her, det er den fuldstændige løsning. Og læg mærke til det, vi kan se det igen, det er en plan. Fordi 7,0,0, det er bare et punkt på planen. Og de her vektorer her, jamen det er jo så bare nogle vektorer, der ligger i rummet. Og så, når I så gør det her, så får I alt, hvad der ligger på hele planen. Så det er det, der sker. Okay, så langt, så godt. Og lad os lige se en gang.
Nu skal jeg lige minde dig selv, om jeg havde lavet... Vi har lavet nogle flere eksempler. Det tror jeg faktisk ikke. Nej, okay. Så lad os nu gå over til det mere, den mere generelle situation. Og i første omgang handler det sådan set bare om, at vi skal være enige om, hvordan vi skriver sådan noget op. Så det, som jeg nu vil kigge på, det er M-ligninger. Med lille n ubekendte. Og hvordan vil vi skrive sådan noget op? Jamen i første omgang, der skal jeg have skrevet m-ligninger op. Så det vil jeg gøre sådan her. Læg lige mærke til den måde, jeg... De her koefficienter, der står, de får lige pludselig to indices. Og så lige med den første højre side, B1. Og igen, altså A'erne hedder koefficienter, X'erne er de ubekendte. Og læg mærke til de her indices. Det første et-tal der, det fortæller, at det her det er den første ligning. Svarende til, det er den første række, jeg har skrevet op. Det andet indeks, det fortæller, at jeg står på første plads, anden plads og så op til n'te plads. Okay? Den anden vil se sådan her ud. Og så lige med den anden højre side. Kan I se det? Og så har I set systemet, ikke? Fordi så fortsætter vi nedad, indtil vi når til den m'te. Den vil så hedde AM1, x1, plus A. M2, X2 plus, og så AMN, XN, og her vil der stå BM. Man skal lige holde styr på, hvor man har sine M'er og sine N'er. Så man skal være klar over, at hvis jeg kigger på det her som sådan et skema, så er der altså M-rækker i mit ligningssystem. Og hvis jeg lige tæller det her, så er der en søjler her. Og højre siden, den ser bare ud, som den nu engang gør. Okay. Som I kan se, så det her er jo en generalisering af det her med flere to ligninger med to ubekendte, som I har set i gymnasiet. Ikke? Så det her det er bare så grimt, som det nu engang kan blive. Læg også mærke til, at de der indices, det er jo en slags koordinater. Så hvis jeg har noget, hvis jeg har en koefficient, der hedder AIJ, så betyder det bare, at I'et, det fortæller, hvad række jeg står i, og J'et fortæller, hvad søjle, hvis jeg tænker på det her som søjler, at jeg står i. Så det er en slags koordinater. Kan I se det? Okay. Se, når man nu skal løse sådan et ligningssystem her, så kan man jo se, at det er jo dødbesværligt. Det er jo dødbesværligt, hvis jeg hele tiden, når jeg begynder at lave de ting, jeg nogle gange skal gøre for at isolere x'erne, hvis jeg hele tiden skal skrive alle x'erne, fordi de optræder på helt samme plads i ligningssystemet hele tiden. Kan I se det? Så det, jeg gør, det er, jeg laver det, der hedder en koefficientmatrix. Koefficient matrix, og en matrix er sådan en, vi vil betegne med store bogstaver, og så med to streger nedenunder, for at fortælle, at det er en matrix. Og om matricer plejer vi at sætte sådan nogle firkantede parenteser. Nogle gange vil I se, at man skriver sådan nogle buede parenteser. Det er lidt afhængigt af, hvem man er. Det her det er nemmere at lave på tavlen. Og så i koefficientmatricen, jamen, der skriver jeg bare alle koefficienterne. Det vil sige, her står der A11. Her står der A12, og her står der så A1n. Okay? Her vil der så stå A21, A22, A2n, bum, bum, bum,
Her vil det stå AM1, AM2, bum bum bum, AMN, og så ellers vil den se sådan der ud. Okay. Højresiden, jamen okay, højresiden, den kan vi jo virkelig også skrive som en matrix, fordi den ser bare sådan her ud. Kan I se det? Sådan en matrix her, den har nogle dimensioner, siger man. Og det er de dimensioner, der står herhenne, fordi man siger, okay, rækkerne er der MA, og søjlerne er der NA, så siger man, det er en M gange N-matrix. Så rækker, søjler. Tilsvarende det her, det er så en M gange 1 matrix. Og når man så skal løse ligningssystemet, så kan jeg jo sige, jamen, jeg kan samle al den information, jeg har her. Den kan jeg samle i det, som vi vil kalde en totalmatrix. Og den kan vi jo kalde T. Og den består bare i, at jeg siger, okay, jeg skriver koefficientmatricen her, og så skriver jeg højresiden som den sidste. Og det vil sige, at jeg skriver, nu gør jeg det. Jeg skriver A11, A12, A1N, og så skriver jeg B1. Okay, så gør jeg det. Nu gør jeg det sådan lidt hurtigt, ikke? AM1, AM2, AMN, og så BM her. Og så gør jeg sådan her. Så samler jeg al den information, jeg har i ligningssystemet, i den der totalmatrix. Læg mærke til en ting, det er, at når I har en totalmatrix, så kan I på fuldstændig entydig vis opskrive ligningssystemet, den passer med. Kan I se det? Der er fuldstændig en-til-en korrespondance mellem det, jeg har gjort der, og det, jeg har gjort der. Alle informationerne står der. Okay? Vi skal bare være enige om, hvor vi skriver vores x'er. Jamen, de står ved koefficienterne. Okay. Denne her matrix, der vil man nogle gange, i hvert fald her i starten, lave sådan en stiplet linje ned her, for at huske, hvad det er, der er højre siden. Men læg lige mærke til, hvad er det for en matrix? Det er en M gange, og så er der en søjle mere, så det er en N plus 1 matrix. Og når man så skal til at løse sådan et ligningssystem som det der, hvad gør man så? Jamen, så skriver man totalmatricen op. Man gider ikke skrive x'erne. Og så vil vi så bruge de regler, der er, når man skal løse flere ligninger med flere ubekendte. Og hvis I kigger på ligningssystemet deroppe, så har I jo nok lært, når I har, i hvert fald haft to ligninger med to ubekendte, eller tre ligninger med tre ubekendte, eller hvad I nu har haft, ikke? Så ved I jo, man må gange en hver af de der rækker. Dem må man, jeg skal nok skrive det op. Men det er jo naturligt, jeg kan jo gange en eller anden række igennem med et tal. Kan I se det? Det ændrer ikke på løsningsmængden. Selvfølgelig må tallet ikke være 0, fordi så ændrer det på løsningsmængden, fordi så fjerner jeg en ligning. Kan I se det? Okay. Det er også klart, at jeg ændrer ikke på løsningsmængden, hvis jeg bare bytter om på nogle rækker. Kan I se det? Altså, det må give det samme. Og så den allervigtigste operation, som I sikkert har brugt mange gange, det er, man tager en eller anden række ud og ganger med et eller andet tal og lægger til en anden række. Det har I garanteret gjort nogle gange for at fjerne nogle x'er eller nogle y'er i to ligninger med to ubekendte. Det er en meget almindelig operation, fordi man skal have kogt ligningssystemet ned. Nu vil jeg skrive de regneregler op. Det hedder rækkeoperationer. Og det er dem, vi må bruge. Okay. Man må. Okay. Her i verden må man. Okay. Gange. En række.
med et tal, som ikke er 0. Det er oplagt. 2. Man må ombytte 2 rækker. Og når man må ombytte 2, må man ombytte dem alle sammen, så skal man bare ombytte rækker. Og så 3. Den aller vigtigste, den som man bruger rigtig mange gange. Man må lægge en række ganget med et tal, som ikke er 0, til en anden række. Og eftersom tallet godt kan være negativt, så betyder det altså, at man også godt må trække fra. Ikke? Og det er simpelthen de tilladte operationer. Det er de række operationer, man har. Og det er virkelig præcis de samme, som I har brugt i både. I har formentlig gjort noget, der minder om det her allerede i 9. klasse. Nu har jeg så lavet et eksempel, som jeg regner igennem for jer. Og det er med vilje valgt, så det er sådan forholdsvis simple tal, så jeg slipper for at stå og regne med brøker. Så lad os se en gang. Så mit eksempel, det hedder minus x2 plus x3 lige med 2. 2x1 plus 4 x2 minus 2 x3 lige 2. Og 3x1 plus 4 x2 plus x3 lige med 9. Så i det her tilfælde, der har vi 3 ligninger og 3 ubekendte. Og hvis jeg skal løse ligningssystemet, så skal jeg starte med at skrive totalmatricen op. Og totalmatricen ser indledningsvis sådan her ud. Der står 0 der. Der står minus 1 der, der står 1 der, og så på højre siden der, står der 2. Her står der 2, her står der 4, her står der minus 2, og her står der 2, her står der 3, det var dog sat. Okay, og 4 og 1 og 9. I er enige? Okay, nu vil jeg så bruge rækkeoperationerne til at lave om på den her matrix. Og den metode, jeg vil bruge, hedder Gauss-elimination, eller Gauss-Jordan-metoden. Og I kan gætte, hvem der har opfundet den. Så, og den er hårrejsende simpel. Men læg mærke til, som udgangspunkt har jeg et eller andet, jeg overhovedet ikke kan overskue. Altså, der er ikke en jordig chance. Ikke engang 2 ligninger med 2 ubekendte kan man normalt bare løse. Så man skal have noget systematik, og systematikken er helt afsindig simpel. Den siger, at brug rækkeoperationer og skaff jer et ettal i øverste venstre hjørne, eller så tæt på øverste venstre hjørne, som I nu kan komme. Okay. Kan jeg få et ettal i det her tilfælde til at stå der? Ja, det kan jeg sådan set godt, ikke? Fordi jeg kunne tage den der række der, og så gange den med en halv. Så ville der stå et ettal der. Og hvis jeg så lagde den til den der række, så ville der komme til at stå et ettal der. Kan I se det? Så det er det, jeg gør. Jeg siger, okay, jeg tager den her række, og så ganger jeg den med en halv. Det vil jeg skrive på denne her måde. Det er sådan en meget fornuftig måde til at fortælle den, der skal se, hvad det er, jeg laver, hvad det er, jeg gør. Jeg har lavet en rækkeoperation, der siger gang række 2 med en halv. Og herop, der vil jeg sige, til række 1 vil jeg nu lægge en halv række 2. Så kan I så også se, hvad jeg så vil gøre hernede. Det vil jeg så vente med, fordi nu vil jeg gøre det her meget grundigt, så jeg ikke laver alt for mange ting samtidig. Ikke også? Men I kan se, når jeg har fået et tal frem her,
så kan jeg hurtigt få et ettal der, og så kan jeg meget hurtigt få et 0 hernede. Kan I se det? Så jeg tror egentlig det smarteste jeg vil gøre her, bare for nu laver jeg kun én ting ad gangen. Så hvis I, inden jeg begynder at gøre det, jeg tror simpelthen lige vil fjerne den der. Og det er bare, altså, når I kommer i gang med det her, så vil I lynhurtigt begynde at gøre en hel masse ting samtidig, og det må man godt. Men lige nu vil jeg tage én ting ad gangen hele vejen igennem, ikke? Så I kan følge den. Så derfor vil jeg ikke lave de to ting, som jeg så gjorde der. Så nu gør vi bare det allersimpleste sådan her. Jeg gør slet ikke noget med række 1. Så siger vi, okay, hvordan ser matricen så ud? Jamen den der har jeg ikke gjort noget ved. Men den der har jeg så ganget med en halv. Og den her har jeg ikke gjort noget ved. 3, 4, 1 og 9. Sådan. Okay. Nu kører jeg lige sådan her op. Okay. Jamen så lad os lige se en gang. Hvad kan jeg så gøre? Jamen, jeg sagde, at jeg gerne ville have et tal så højt op i matricen og så langt til venstre som overhovedet muligt. Og det, jeg interesserer mig for nu, det er alt det, der står i første søjle. Jamen, jeg kan få et ettal derop. Det kan jeg gøre ved at bytte rundt bare på række 1 og række 2. Så bliver de to byttet rundt. Hvis jeg så gerne vil have et 0 der, jamen, det kan jeg så klare ved at sige række 3 minus 3. Række 2. Kan I se det? Jeg vil sige, det her med at bytte rundt, det er så simpelt, så det vil jeg godt tillade mig at gøre bare i et hug. Men den der ved at fjerne det tretal, jeg kigger kun på, der står 3 der, så fjerner jeg 3 i række 2. Lad os se, hvad der sker. De to bytter bare plads. Så der står 1, 2, minus 1, 1, og så kommer den der, 0, minus 1, 1, 2. Og nu sker der et eller andet her, fordi jeg trækker 3 fra, så får jeg et 0 der. Okay, 4 minus 6, det må være minus 2. Og 1 plus 3, det må være 4, er det ikke rigtigt? Så siger minus 3 gange den, det giver plus 3, som så bliver lagt til den der. Og så siger jeg 9 minus 3, det må være 6. Er det ikke rigtigt? Okay. Så kigger jeg på det, jeg har her. Første søjle. Jamen, der har jeg nu et ettal så højt op og så langt til venstre, som jeg overhovedet kan komme. Og jeg har nåler nede under. Sådan et ettal, som jeg har produceret her, sådan et ettal, der står der, det kalder man nu for et ledende ettal. Og det betyder, at nu er jeg færdig med alt det, jeg kan gøre i første søjle. Og læg lige mærke til, når man har gjort det her et par gange, så kan I lynhurtigt komme derfra og dertil. Altså, ved bare at gøre alt det, jeg gør her på én gang. Kan I se det? Okay, jamen så hopper jeg videre til anden søjle. Hvad vil jeg nu sørge for der? Jamen, der vil jeg gerne have et ledende ettal, men på en plads under. Det siger, jeg hopper en søjle hen og en række ned. Så jeg vil nu gerne have et ledende ettal, og det vil sige, jeg vil meget gerne have et ledende ettal her. Kan jeg få det? Ja, det kan jeg sagtens. Fordi jeg kunne bare gange den der med minus 1, og så kunne jeg bruge det tal, der står her, til at fjerne den og fjerne den. Så i første omgang, hvad gør jeg? Så nu kigger jeg på det her. Hvis jeg skal fjerne den, så siger jeg, oven i række 1, lægger jeg nu 2 gange række 2. Okay? Og hvis jeg skal fjerne den samtidig, nu har vi nok set systemet, skal også blive færdig, så jeg tillader mig at fjerne denne her samtidig. Jamen, hvis jeg skal fjerne den, så skal jeg trække 2 gange den her række fra. Kan I se det? Så her ser jeg række 3 minus 2, række 2,
Og så skifter vi lige det fortegn. Så nu påstod jeg, at vi lavede alle trinene. Men I kan godt se, det her, når vi nu lige har set det her, så kan I se, at det her det er relativt simpelt. Ikke? Okay? Hvad sker der nu? Og vi kommer nok til at flytte over på den næste tavle, så derfor så gør vi lige sådan her. Så lad os se en gang. Hvis jeg lægger to række to til denne her, så får jeg 1 der, og jeg får 0 der. Og så 2 oven i den der, det giver et 1-tal der. Sådan der. Og der bliver lagt 2 gange 2, så der bliver lagt 4 til, så det må give 5. Sådan der. Den der får lige skiftet sit fortegn. Sådan der. Og den der bliver til et 0. Og så står der her 4 minus 2. Det må give 2. Er det ikke rigtigt? Jeg siger 4 minus 2 gange den. Det må give 2. Og her siger jeg 6 minus 2 gange 2. Det må være 6 minus 4. Det må også være 2. Er det ikke korrekt? Okay. Så læg mærke til, hvor langt jeg er nået nu. Jeg har et ledende et-tal her, og nu er det der også blevet til et ledende et-tal. Læg lige mærke til, hvordan det står. Der er nåler til venstre, over og under. Og det er det, jeg går efter. Okay? Så siger jeg, okay, nu hopper jeg videre til den der søjle. Kan jeg sørge for at få et ledende et-tal der? Jamen, det skal jeg kunne få ved at få et et-tal, og så skal der komme til at stå nåler der. Kan det lade sig gøre? Ja, det kan det godt. Kan I se det? Fordi hvis jeg nu ganger den her med en halv, så står der 1 og 1. Og det et-tal kan jeg bruge til at fjerne dem her med. Kan I se det? Så det er det, jeg gør. Jeg må ikke røre noget her. Jeg må kun operere herhen. Lad os nu se, hvad jeg gør. Jeg siger her en halv række 3. Og så tager jeg her og siger række 2 plus en halv række 3. Og her siger jeg række 1 minus en halv række 3. Okay? Så kommer der et 1-tal der, og 0 der, og 0 der. Så det skriver vi lige. 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Og højre siderne. En halv, det bliver et 1-tal. Og en halv, jeg siger, den der plus 1, det må være minus 1. Og den der minus 1, det må være 4. Nu er min Gauss-elimination færdig. Og læg mærke til, jeg har 1, 2, 3 ledende ettaller. Det kalder man det. Initiale ettaller eller ledende ettaller. Og hvis jeg kigger på det her ligningssystem, så skal I huske, at den her totalmatrix, den peger jo direkte på et lineært ligningssystem. Og hvordan ser det ud? Prøv at se her. Hvad står der her? Her står der 1 gange x1 plus 0, x2 plus 0, x3 er lige med 4. Her står der 0, x1 plus 1, x2 plus 0, x3 lige med minus 1. Og her står der 0, x1 plus 0, x2 plus 1, x3 lige 1. Det er det ligningssystem, som passer til vores totalmatrix. Jamen læg mærke til, her står der, hvad løsningen er. Fordi x1, x2 og x3 er jo fuldstændig entydigt bestemt. Det er simpelthen 4, minus 1, 1. Kan I se det?
Det kan I direkte aflæse. Så når man har kogt sit ligningssystem ned til det her, så kigger man bare på, hvad står der her? Altså, hvor står de ledende ettaller? Jamen, de ledende ettaller bestemmer de variable, som de står ved siden af. Det vil sige, her bliver x1, x2 og x3 bestemt. x1 står i den her søjle, x2 står i den her søjle, og x3 står i den her søjle. Så det her er samtlige løsninger. Det er den fuldstændige løsning. Der er præcis én løsning. Okay? Det svarer til, at vi oprindeligt har tre planer, der skærer hinanden i præcis et punkt. Okay. Se, antallet af ledende ettaller. Det er 3 i det her tilfælde. Det hedder også rangen af matricen. Rangen af vores matrix T. Og man bruger også ordet RG af T. Eller et græsk R, et rho af T. Det er simpelthen bare så mange ledende ettaller, som man nogle gange har. Så vil jeg godt lige bruge 2 minutter på at diskutere nogle ting. Fordi nu så I, hvordan jeg lavede Gauss-elimination. Jeg skal nok lave en Gauss-elimination til, så I kan se, hvordan det foregår, ikke også? Men det, jeg lige har udført som 20 minutter, det hedder Reduced Row Echelon Form i Mabel. Så skriver den det der. Okay? En anden kommando, der hedder Linear Solve, så skriver den det. Altså, så I opdager aldrig alt det her, der er foregået. Men ikke desto mindre er det jo interessant, at man skal vide, hvad det er, der foregår. Og det mest interessante er også at kigge på, hvad der kunne være sket. Fordi hvad nu, hvis vi for eksempel havde haft et 0 her? Lad os lige forestille os, at når jeg nu havde lavet mine reduktioner her, og så havde stået et 0 her. Jamen, så tænk lige på, hvad der så var sket hen i det her ligningssystem. Så havde der stået den sidste linje her. 0x1 plus 0x2 plus 0x3 skal være lige med 1. Beklager meget, der er ingen løsning. Kan I se det? Så er ligningssystemet inkonsistent. Det betyder, at der er ikke nogen løsning, fordi den ene ligning kan ikke opfyldes. Kan I se det? Og læg mærke til, at det kan vi faktisk udtale os om, hvornår sker. Fordi hvis der står et 0 der, så kan vi jo se, at rangen af den matrix, der står, hvis jeg nu tager denne her matrix her, som bare er koefficientmatricen, hvis jeg tager rangen af den, hvis der står 0 her, den vil så være 2. Kan I se det? Hvis der står et 0 her, så står der jo stadigvæk et ettal her. Det ettal vil jeg, hvis der står 0 her, kunne bruge til at få nuller her. Er I med på den? Og det betyder, at så kunne det ettal lige pludselig blive det, der hedder ledende ettal. Så vil der være det ledende ettal, det ledende ettal. Så vil jeg have en nulsøjle her, og så vil jeg have et ledende ettal her. Så hvis der stod 0 her, og der altså ikke var nogen løsning til ligningssystemet, så ville rangen af koefficientmatricen være 2, men rangen af totalmatricen ville være 3 stadigvæk. Jamen, det fortæller os lige præcis, at hvis det er sådan, at rangen af vores koefficientmatrix er mindre end rangen af vores totalmatrix. I det her tilfælde, hvor jeg havde skrevet et 0 der, der var den der 2, men den der stadigvæk 3. Jamen, så er der ingen løsning. Det kunne også være, den var endnu mindre. Så det her,
fortæller os, at der simpelthen ikke er nogen løsning. Og det her er en vigtig information. Læg mærke til, at hvis der stod et 0 der, men også stod et 0 der, så vil rangen af koefficientmatrisen være 2, men så vil rangen af totalmatrisen også kun være 2. Kan I se det? Og hvad så? Jamen så betyder det, hvis der står en nulrække her, så svarer det jo til, at I har fra starten en ligning, der er overflødig. Kan I se det? Vi har skaffet os af med en ligning i virkeligheden. Jamen, så har man et ligningssystem, som kun kan bestemme 2 af de variable. Jamen, så er der uendelig mange løsninger. Kan I se det? Det fortsætter jeg med at sige noget mere om, og jeg skal nok sørge for at få skrevet nogle af tingene ned. Men altså, det her, det var simpelthen nogle betragtninger om, hvad der kan gå galt, når man løser de her ligningssystemer. Som udgangspunkt, ikke også? Så den matrix, vi har fat i her, er den pæneste, vi overhovedet kan komme ud for. Den har rang 3, som er det maksimale. Kan I se det? Vi kan aldrig få mere end 3 ledende ettaler. Der er jo kun 3 rækker. Kan I se det? Altså. Så det er det pæneste, og det er den allerpæneste situation, man overhovedet kan få. Der er lige så mange ledende ettaler, som der er variable, og så er der præcis en løsning. Okay, lad os lige holde en pause, ikke? Så lad os holde kvarters pause. Det bliver så til 12 minutter over eller sådan noget.